Så optager vi jer velkommen. Det er simpelthen første video udenfor med det nye Pocket 2 kamera. Solen skinner lidt smule. Jeg skal have vendt kameraet. Klikker man to gange. Ikke altid. Jeg kan ikke finde ud af at bruge det nu. Jeg skal gøre man kan vende kamerahovedet her. Jeg kan ikke finde ud af at gøre det her. Jeg skal ikke så langt i dag. Nu kom den her. Man skal klikke to gange på en eller anden måde her. Yes. Jeg har en bil bag, men må lade os komme væk herfra. Jeg kan ikke rigtig, jeg kan ikke styre, hvor den sådan rigtig filmer hen. Nu skinner solen. Yes, det kan godt være, at vi skal prøve at komme lidt længere fremad. Men det er det, jeg kan ikke styre, hvor den filmer hen. Den filmer sådan mere opad i luften. Det lader jeg mærke til. Den kan godt lide at pege opad. Så jeg skal ikke have lille stykker jorden med, som filmer op i luften. Jo. Men det var, hvad de havde, jeg kunne købe af nyt kamera. Der er kommet sådan et Action 2. DJI Action 2 er kommet. Det sælger de ikke endnu. Hvis de får det, så tror jeg godt, jeg får købt det. Men jeg har jo kamera nu. Jeg skal også have noget, der kan blive lidt sjovt på min YouTube-kanal. Som et elløbehjul. Et paddleboard eller en drone. Jeg kan få sådan en DJI Mini 2 drone for 125 kr. Om måneden. Så vil jeg kunne tage ned til Furesøen og så flyve hen over Furesøen. Yes, jeg er bare ude og teste kameraet her. Det er sådan det er bare her tilfældigt, hvor jeg bor. Det skulle selvfølgelig være på en dejlig strand. Det skulle være 20 grader varmere, og så en by ned i Grækenland. Italien eller noget andet. Det skulle ikke være på sådan en kold villavej her. Og nu skinner solen her. Jamen det er her, hvor jeg er nu, og så må jeg bare leve mit liv nu, hvor jeg nu er engang tilfældigt. Og nu skal min boligafdeling anmeldes, skal renoveres. Så nu skal jeg ud af min lejlighed, så kommer jeg et nyt sted hen. Det havde jeg jo ikke regnet med, at så om to år, så sidder jeg i en lejlighed nede i Lyngby måske. Yes, jeg er hele tiden, der er mennesker omkring mig her også. Der er ude at gå tur og sådan noget. Nej, om to år. Jeg er sådan nede i Lyngby. Måske eller så flytter jeg hen i højhusen her, fordi det er ikke sikkert, at jeg orker så meget om to år. Heller ikke, hvis jeg tager endnu mere på i vægt. Jeg er oppe på 130 kilo, så det er ikke sådan en kæmpe fornøjelse at gå lange ture og sådan noget.
Så hvis man er en ung mand og kæmper med sin vægt og vejer 90 kilo, jamen så vejer jeg 40 kilo mere. 90 plus 40, det er altså 130. Og mange af de der normalvægtige mænd, der render rundt, de er ikke engang i stand til at løfte 50 kilo. De vil ikke være i stand til at tage en rygsæk på og bare gå på deres ben og tage en rygsæk på 50 kilo. Sukker, det vil de ikke engang kunne bære. Selvom de er nogle store, stærke mænd på 80 kilo, så vil de ikke kunne tage 50 kilo på ryggen og så gå 5 kilometer. Så meget vejer. Nej, jeg har ikke noget mod mennesker omkring mig, når det er inde i en stor by et eller andet sted. Det er bare irriterende lige her, hvor jeg bor, fordi jeg gider ikke at filme alle mulige lokale hele tiden. Jeg vil helst slet ikke filme her. Det er alle mulige fine mennesker, der bor her. Akademikere, advokater, direktører og alt muligt. Der bor ikke sådan normale mennesker her. Der er sådan nogle, der er alle mulige fine, der har virksomheder, kan man ikke bo her. Det koster 10 millioner stykker eller sådan. Sådan var der også i Vedbæk. Jeg boede i Vedbæk mange år. Det gjorde jeg, fordi der var en almennyttig boligforening der. Så Vedbæk er langt væk fra København. Det er også et kedeligt sted at bo. Der sker ikke noget der. Så jeg fortryder ikke, at jeg flyttede væk fra Vedbæk. Nej, jeg har bare lyst til at bo et normalt sted, hvor der bor normale mennesker også. Også mennesker, der har et normalt arbejde, og også bor pensionister og alt muligt. Jeg har boet i Vedbæk, hvor det er så mange millionærer, hvor de kører rundt i biler til 2 millioner kroner stykket. Sådan er det også lidt her. Det er folk, der er godt med muffen, så det er også fint nok. Så... Men jeg behøver jo ikke... Som en af de fattige, Danmark skal leve blandt de allerrigeste i Danmark. Som jeg gjorde i Vedbæk. Men nu flytter jeg måske til Gentofte også. Der ligger, men jeg kan jo ikke gøre for, hvor de ligger, de der almennyttige boliger. Jeg har boet her nord for København i mange år. Jeg kommer jo startede med at flytte til Helsingør. Da jeg kom fra Aarhus af, flyttede jeg til Helsingør, og så flyttede jeg til Vedbæk. Og så flyttede jeg til Lundtofte, nu er jeg kommet hertil. Og så flytter jeg til Lyngby, men Lyngby er stadig ikke langt væk fra København. Nej, jeg flytter altså ikke ned til Ishøj eller Brøndby Strand eller sådan noget. Jeg kender ikke nogen mennesker der. Og jeg skal ikke ned i sådan en betonblok. Ned i Brøndshøj eller Brøndby Strand eller Ishøj og sådan. Jeg kender ikke nogen mennesker der. Hvorfor jeg skulle få et eller andet etværelseslejlighed der. Hvad jeg skal lave. Jeg kender ikke det område der, og jeg kender ikke nogen mennesker dernede. Jeg kender heller ikke nogen her. Men det kan være, om mange år, jeg havner ind i København. Jeg står altså også opskrevet ind i København. Men jeg skal jo også have overskud til at flytte. Altså både økonomisk overskud og fysisk og psykisk overskud. Det hele skal sådan gå op. Og det er svært at stå med en flytning. Hvis man er mega overvægtig, har det dårligt fysisk og ingen penge og måske lidt syg og sådan noget. Så egentlig talt vil jeg bare gerne blive, hvor jeg er nu, indtil mit liv kommer i orden engang.
så der er jo ekstra kaos til mit liv nu. Nu skal jeg pakke hele mit hjem ud. Nej, ikke pakke ud, ind. Yes, jeg beklager, jeg siger nogle sludder på min video nogle gange, fordi jeg koncentrerer mig om at gå og trække vejret og alt muligt. Jeg har også mennesker omkring mig hele tiden og biler og alt muligt. Jeg siger, at jeg skal pakke min lejlighed ind. Jeg skal ikke pakke ud. Jeg skal til at pakke hele min lejlighed sammen og flytte. Så jeg kunne godt tænke mig bare et lille hyggeligt hjem. Med sofa og fjernsyn og helt normalt. Og sofabordet, bare der ligner, at man kan have gæster og sådan noget. Og et spisebord. Ganske almindelig lille hjem, man kan have gæster på besøg og sidde og spise og så fjernsyn. Så man ikke bare bor med et stak lokumspapir ind i stuen og kasser og sådan noget. Sådan kommer jeg til at bo de næste 2 år. Yes, ved du hvad, lad os komme fremad og komme væk fra alle de huse her. Nej, jeg er bare ude for at gå tur og teste kameraet her. Jeg er ikke for ude at snakke og gøre status på hele mit liv og tilværelse. Så, men jeg kan ikke lave om på, jeg er på førtidspension, og jeg er 55. Jeg har de gæld, og det har jeg kan ikke lave om på det. Sådan lige nu, så skulle der jo ske noget helt. Jeg skulle vinde 500.000 i lotto eller sådan noget. Det vil jeg ikke satse på at gøre. Så de ting, der kommer til at ske, det er nok det er noget, jeg selv må gøre. Jeg må selv forsøge at tabe mig. Jeg må forsøge at flytte og få styr på en økonomi. Men det er ikke sikkert, at jeg magter at gøre det. Fordi mit liv er blevet sådan her. Så nu drejer vi kameraet her. Yes, der er for mange mennesker, der cykler vi bare her. Der er for mange mennesker omkring her nu. Så der er både der er mennesker bag ved mig og alt muligt. Og foran, der er jo søndag, der bor mange mennesker her. De skal ud og gå alle sammen jo. Og det eneste sted, man kan gå, det er den her åndssvage vej her. Ned til Furesøen, og alle går ned ad den vej her. Ned for enden, og så vender de om, og så går de op igen. Det er ikke særlig inspirerende. Men nu er vi ude i åbne marker. Det er noget andet noget. Altså, der er noget andet noget end at bo midt inde i København, selvfølgelig. Men også en masse mennesker herover det hele. Og ældre mennesker med deres hunde og sådan noget. Det skal de også have lov til. Jeg vil bare fjerne mig fra dem.
Men det var altså ikke meningen. Jeg skal ikke 4 km væk. Jeg skulle bare ud og teste mit kamera her. Jeg kunne også godt gå ud på marken her. Nej, det er ikke sikkert, at jeg magter at ændre mit liv. Fordi mit liv har siddet fast i mange år. Selvom jeg har måske... jeg har lidt mere ressourcer. Jeg har lidt mere menneskelig overskud og psyke end andre førtidspensionister. Hvis liv er helt ødelagt og psykisk sygdom og... har alkoholmisbrug og sådan ting. Der er også en masse biler her. Det er alle deres åndssvage juletræer, de sælger. Og det er deres rideskole. Nej, ja, problemet er, at jeg bor her i området, og de mennesker, jeg går og filmer, det er også nogen, der bor her. Så hvis jeg mere går og filmer, med flere får jeg med af dem jo. Der har vi en mere foran her. Det er sådan nogle fine mennesker, læger, direktører, akademikere og alle mulige snobbede mennesker, der bor her. Mange af dem i hvert fald. Som har lidt penge og hus og sådan noget. Og stemmer på Venstre og Konservativ. Det er jo en konservativ kommune. Det er jo, de stemmer jo på Konservativ Folkeparti, alle sammen, der bor her. Og Venstre og sådan noget. De kan ikke lide fattige mennesker og sådan nogen. De kan ikke lide mennesker på kontanthjælp og førtidspension og sådan nogle mennesker, der ikke har arbejde. De er ikke noget værre i sådan nogle menneskers øjne. Og udlændinge, indvandrere og sådan noget. I deres verden er sådan nogle mennesker ikke noget værre. Så om jeg lige, hvorfor jeg skal bo sammen med sådan nogle, blandt sådan nogle mennesker. Der går nogen med metaldetektor. Nej, så skulle jeg boet i Gladsaxe Kommune. Det var der, jeg er født og opvokset. Så skulle jeg bo i Søborg. I Søborg og i Gladsaxe, der bor der også almindelige mennesker. Der har almindelig arbejde. Der bor ikke kun sådan nogle millionærer og akademikere, virksomhedsejere og alt muligt, der stemmer.